Jeg glæder mig helt vildt til at se de her kruduler i gang med at hjælpe teatrene. Det er nemlig min kulturcrew. Vi har et par stykker mere, som skal være med til at hjælpe. Og så glæder jeg mig til at få teater ud og se en masse børneteater. Jeg har deltaget i teaterfestivalen mange gange igennem alle de år, jeg har været pædagog siden 85. Det glæder jeg mig til.